Jeg hedder Mark. Jeg blev udvalgt til tryouten her i lørdags. Jeg har lige haft mit første træningspas her, og jeg er mere eller mindre både psykisk og fysisk fuldstændig smadret. Men det har været fedt. Masse udfordringer, masse nye ting. Jeg har kørt noget CrossFit, som jeg ikke plejer at træne, som der har været rigtig udfordrende, fordi det kræver meget i længden, meget mere end jeg troede. Og så har der været noget god sparring, noget god grappling, noget god brasiliansk jiu-jitsu. Så det har bare været en rigtig fed omgang med første gang træning, og jeg glæder mig rigtig meget til onsdag og ser, hvad dagene bringer. Det bliver fedt. Har du fået rykket nogle grænser i dag? Ja, det har jeg. Det har jeg i forhold til, at jeg synes selv, at jeg har haft en forholdsvis hurtig indlæring til f.eks. grappling og brasiliansk jiu-jitsu. Det har været rigtig positivt for mig. Det har jeg været rigtig spændt på, hvordan det ville være. Og så har jeg er blevet udfordret i den forstand, at jeg har skulle spare med en masse mennesker, som jeg ikke er vant til at spare med, så dem skal man lære at kende. Og det er også pisse hårdt, men det er også rigtig fedt. Så alt er en stor ny udfordring, men den tager vi også med en kysshånd. Hvad synes du om træning generelt? Det er fed træning. Det er hård træning. Det er ligesom jeg håbede på, det ville være lidt mere til. Men jeg håber rigtig meget, at jeg lige kan nå at restituere til onsdag, for jeg må godt nok indrømme, jeg er super smadret i min krop, også efter i lørdags. Jeg var sgu ikke kommet mig, da jeg kom i dag. Det var mest for at møde op og vise mit gode ansigt, fordi nu er jeg blevet udvalgt, så skal man sgu også bide i det sure æble, men jeg må indrømme, jeg er træt i dag. Så jeg håber, at jeg kan nå at restituere til på tirsdag, og alting bliver godt. Super, tak for det, Mark. Velbekomme.